Halløj, halløj, og velkommen til. Nu er vi i gang med en rigtig, rigtig lækker, dejlig, hurtig, nem, udsøgt ret, vi skal arbejde med her. Og det er nemlig en dejlig, fin tun tatar. Dejligt besagt mange gange der, men det er simpelthen også bare en dejlig ret. Man kan, hvis man gerne vil have det lavet sådan lidt carpaccio-tynd, lige hurtigt fryse tunen, indtil den bliver skalfrosten, og så kan man så skære sådan nogle helt tynde skiver. Jeg vil gerne have dem i sådan nogle firkanter, så jeg kører den lige op her et par gange og får dem skåret ud. Når vi har skåret tunen ud, så tager vi tunen her i stykkerne, kommer over i en skål. Sådan der, så tager vi. Det kan være en citron eller lime, det kan også være halv-halv. Og så kommer godt med saft ud over. Sørg for at lige holde hånden ind over. Så kan man da mærke, at man har skåret sig i fingrene. Sådan der. Og stiller det her til siden. Så kan man se lige om lidt, at den her tun faktisk er begyndt at tage farve, og det er syren, der er gået ind og arbejdet med tunen. Så skal vi have lavet en lille dressing til, og der skal vi bruge lidt inspirationer fra Asien af, vi er helt nede sydpå. Vi skal bruge lidt fint hakket ingefær, alt efter mængde. Lad være med at tage for meget i, hvis man ikke kan lide, at det bliver for stærkt. Lidt chili. Og der gælder samme regel. Lad være med at komme for meget chili, hvis man ikke vil have, at det skal blive for stærkt. Sørg nu for at have en god soja derhjemme, altid i køkkenet. Så tager vi lige og hælder bunden op her. Så tager vi en lille smule østerssovs. En meget lille smule sesamolie. Så tager vi lidt fiskesauce her. Så har vi altså været det hele igennem. Selvfølgelig skal vi lige have en lille smule citron. Hvis man godt vil have, at det skal være en lille smule sødere, kan man komme en lille smule honning i, men ellers så er det altså bare lige at få det røget godt sammen her. Og tunen, den kan I nu se allerede er begyndt at tage lidt farve. Det skal vi lige have, og det kan man undlade, hvis man ikke er til det, men jeg er altså en kæmpe fan af lidt mynte. Alt i alt, så er det her taget cirka 2 minutter at lave, og det må altså ikke tage længere tid, fordi tun skal helst ikke stå og trække for længe, så begynder den altså at blive træls. Skår lidt mango ud, sørg for at have gjort det på forhånd, fordi det er en rigtig, rigtig god idé, hvis man vil have det med. Men i dag der går vi altså hele vejen til Masterchef her og anretter lidt mango i bunden. Og presse ned her. Og så tager vi altså den her asiatiske dressing, vi har lavet her, og lige få kørt lidt ud over sådan her. Det dufter dejligt. Bummelum. Man kan også blande det her med tunen, inden man kommer det på, men jeg kan altså godt lide det her lige sådan lidt. Jamen, den er rustik, ikke også? Det kan vi godt lide her hjemme i mit køkken. Så kan man køre en dejlig risling ved siden af, men ellers så sådan en omgang her som en forret. Man kan lave den lidt større, hvis man spiser lidt mere. Man kan også tage det som en hovedret, for det smager godt nok til, at man kan spise en stor portion. Men sådan her, så er det altså serveret. Ja tak.